bor tæt på. Gå i skole, det er ikke svært at forstå. Tag din cykel, når du bor tæt på. Gå i skole, det er ikke svært at forstå. Hvad fanden? Hej med dig. Hej. Hvad så? Lige fuck den her nu ikke. Jeg siger, hvad laver du? Vi har snakket om det her. Jeg er på vej i skole, for helvede. Du er på vej i skole? Ja, du er på vej i skole i bil. Ja. Ja, god fanden er jeg sgu da på vej i skole i bil. Vi har snakket det i går, mand. Hvad laver du? Tag bilen. Det er jo... Faren, jeg må lov at låne bilen. Ja, du har lånt fars bimmer igen. Er det okay at køre? Flot, mand. Er det okay at køre frem? Nej, stop for helvede. Jeg har skole om lidt for. Stop. Undskyld. Det er ud for helvede. Ud. Du tager cyklen. Du går hjem igen, og så henter du den fucking cykel, mand. Skal jeg bare gå ud? Ja, du skal bare gå ud. Jeg er jo lige ved skole. Ud med dig, for helvede. Jeg går bare ud. Ud med dig, mand. Ud med dig. Ud med dig, mand. Tag din cykel, når du bor tæt på. Gå i skole, det er ikke svært at forstå. Tag din cykel, når du bor tæt på. Gå i skole, det er ikke svært at forstå. Tag din cykel, når du bor tæt på.